2, 3, hop, og så er du der. Nå, okay. Ja, så siger jeg. Ja, prøv så. 1, 2, 3, ja, 1, 2, 3, ja, okay. 1, 2, 3, hop. Ja. Hov. Nå, en gang til, Kai. En gang til. Ja, en gang til. Ja, det kan jeg godt se. Det var ikke... Ja, 1, 2, 1, 2, 3, hop. Kai, hvor er du bare god. André, Ja, du er der. hjælp. Det er ligesom at flyve, ikke? Flyve, det ved jeg. Jeg håber aldrig, Nå. Jeg synes, du er god til det, Kai, i dag. Synes du det? Ja, der er ligesom mere gang i dig. Jeg Prøv en gang til. Jeg prøver en gang til. Ja, man er vel en mandfolk, ja. 1, 2, 3. Kai, hvor er du god. Måske skulle vi lave et nummer. Au. Hvad skete der, Kai? Pust. Tak. Det Så gjorde... var det det. Ja, Går det bedre? Det går meget bedre nu. Vi tager en lille pause, ikke? Jeg kan Og vi sapper godt. lidt. Ja, tak. Ja, vi skal se noget film og puste ud til. Ja. Jeg kaster en lommetørklæde til Kai, og så siger jeg, skibet er lavet med dør. Ja. Det er da et underligt skib. Hvorfor Ja, dør. Sådan, det kan da ikke være ret stort, det skib, når det er lavet med dør. Jeg er ikke Det er en færdig. dum leg. Andrea, han er ikke færdig. Nu kommer det næste. Nu kommer det næste. Nu har jeg sagt, skibet er lavet med dør til Ja. Kai, og så skal Kai sige et ord, der begynder med dør. Altså, Han kan sige dørtrin, for eksempel. det forstår jeg altså ikke et ord af. Nej, Det er en dum det gør jeg altså heller ikke, men det gør ikke noget. Altså, Paul, Ja. kom her. Du, jeg synes bare, vi skulle til at lege den her, og så kan hun jo bare lade være, ikke? Nej, men altså... Jo, vi kan hun lige- synes, det er en dum lad. Hun skal ikke have lov Vi til. viser lige Andrea, hvordan det er, ikke? Altså, Okay, ja. Så er du ikke med. Klar igen, Kai. Jeg er klar. Skibet er lavet med frø. Frølov. Ja, det er rigtigt. Nej, Andrea... Det var mig, der skulle. Det var jo... Det var mig. Paul, han kastede den selv til mig. Det var mig, der skulle. Nej. Kai. Det var bare en prøve, ikke? Det var dum Det var leg. mig. Jamen, det var jo godt. Nu har Andrea forstået det, ikke? Du skal bare vente til, det bliver din tur. Du skal vente til det bliver din tur. Ja, jeg skal vente til det bliver min tur. Du skal vente til det bliver din tur. Nu skal Kai have lov at Nu gøre skal jeg have lov. Ja. tur færdig, ikke? Ja. Ja. Vi prøver med det andet, Kai. Vi prøver med det andet. Så tiger du stille, ikke? Andrea? Ja, du tiger stille, Andrea. Ja, Skibet er lavet med sø. Sø. papegøje. Andrea. Jamen, det er da rigtigt nok, ikke, Paul? Jo, men det var jo ikke din tur. Nå, nej. Se nu, Kai. Nå, nej. Det var undskyld, Kai. Det tænkte jeg ikke over, Kai. Kai. Det er jeg så ked af, Jamen, Kai. Jeg ved ikke mere. Altså, det er helt... Man kan jo ikke engang få lov til at lege. Man kan, og det er også... Det var mig. Hør nu, Kai. Undskyld, Det var mig, der skulle have sagt søpapegøje. Nu har Andrea sagt Jeg er undskyld. så ked af det, Paul. Jamen, Jeg må heller aldrig noget. jo. Nu, Andrea har sagt undskyld, og hun har lovet, at hun tiger stille den her. Ja. Og du lovede det. Ja. Skal du også holde det, du skal? Er du klar? Ja. Kai. Jeg skal Stiger være du stille, stille? jeg skal være stille. Skibet er lavet med kaffe. Hanne? Hvad hun noget på? Nej, jeg tror, hun hostede lidt. Nå. Kaffe. Kop. Ja. Kaffekop. Kaffekop. Hørte du det? Kaffekop. Ja. Kaffe, der var kaffekop. Det Det var så, godt, Kai. så er det dig, Andrea. Så er det Andreas tur. I Så er det er det mig nu. Ja. Hvad skal jeg gøre? Ja, så skal du gøre lige så meget at sige kaffekop, ikke? Ja. Ja, det kommer an på, hvad jeg siger, ikke? Nå ja, altså Ja. hvis han siger kaffe, ikke? Nu siger jeg ikke kaffe. Nå, Nå, nu siger kom han. så. Andrea, Det er svært. skibet er Svært. lavet med solsikke. Solsikker. Røg. Kaffekop. Kai. Jamen, Kai. Nej, Kai, hvor er du altså Kai. Kaffekop. Du Det er for det, jeg bliver så nervøs, altså.
Ja. Og vil du sidde der og griner af mig? Vi prøver igen, Andrea. Prøv igen. Og Kai tiger stille, ikke? Jo, fuldstændig. Så Andrea. Ja. Skibet er lavet med bog. Finke. Kai, kan du ikke tige? Bogfinker. Ja, det var godt, Andrea. Tak for det, du viskede, Kai. Det var lidt. Det var godt på Finke, ikke? Ja, ved I hvad? I skal også spørge mig om noget. Ja. Kai, du kaster til mig. Ja. Øjeblik. Det er svært med lomseklæde. Skal jeg gøre det? Du kan kaste, så spørger jeg. Skibet er lavet med Skal jeg sige det? ja. Kaffe. Kaffekanden. Ja, han kunne godt. Hey, hvor var vi dog barnlige dengang? Jamen, jeg er altså stadigvæk meget barnlig, det kan jeg godt sige dig, Kai. Jeg elsker naturen og sådan, og træerne og blomsterne og sådan, og vinden, der blæser, og alting kan jeg godt lide. Jo, jeg er også godt nok barnlig, men derfor behøver man jo ikke ligesom at kaste sig ud i alt det der med natur. Kai, altså, din bredden, din sø og måneskin og sådan, ikke? Jo, hvis jeg har min god mand, så bryder jeg mig også sådan nogenlunde om den, men kan vi ikke se noget film i stedet for at snakke om alt det der romantik, altså? Nej, altså. Nå, ja, jamen, Okay, så tager vi en tapper. Tryk lige. Ja. Åh, det var den forkerte knap lige et øjeblik. Hjælp mig. Så. Ja. Hjælp mig. Kai, det var en anden forkert en. Ja, det var en anden forkert en. Kan du ikke finde en, så vi kan komme ned igen? Ja, jeg kan næsten ikke. Sådan der. Det er lettet, Andrea. Det er lettet. Tror du ikke heller, vi skal tage en sang i stedet for at tage en sapper? Jo, det var en god idé. Lad os tage vores sang. Hej med dig, din gamle papegøje. Dags med dig, din gamle grønne frø. Hvor er det dog rart at se dig igen. Det samme siger jeg, min gode gamle ven. Sig mig nu, du skøre gamle frø. Hvad har du så lavet siden sidst? Det kan jeg nemt fortælle dig, min ven. Men så må du komme længere herhen. De mange år, der har jeg bare været ved bredden af min sø og tænkt mig om. Er du så blevet klogere, lille Kai? Og tror du nu, du er på rette vej? Det kan du tro, jeg er jo her, din tosse. Og ved du hvad, det klæder dig, lille Kai? Hvor er det dog rart at se dig igen. Det samme siger jeg, min gode gamle ven. Pænt farvel. Pænt farvel.